En læsegruppe er en gruppe af, hvad skal man sige, 2 til 4 personer oftest, som sidder og laver opgaver ofte sammen og løser dem, læser op til eksamen sammen og så videre. Og en læsegruppe er super rar at have, for så er der ligesom nogen, der holder dig i ørerne og sørger for, at man kommer op og får lavet sine ting. Men man kan også hjælpe hinanden med de ting, man har svært ved, så man ligesom komplementerer hinanden lidt og ligesom har nemmere ved at løse de opgaver, man skal løse til sine øvelsestimer.